Velkommen til golfkursus. Formålet med det her spil, det er meget simpelt. Det handler om at få bolden i hul så hurtigt som muligt, så man kan nå tilbage til badeland og få sig en dukkert. Klip dig selv ind i bademesternes golfkursus på lalandia.dk og vind en miniferie for hele familien.